Messi. Ja. Hvor mange? Ikke helt. Nej. Lidt anderledes. Ja. Men det bliver lovligt. Er det kabel eller magnet? Ja. Det er magnet. Ja, det er nok. Ja, i gamle dage var det kabel. Ja. Hvad synes du om den der? Det er meget sjovt. Ja. Jeg vil bare ønske, at man ikke kunne få lov at prøve den med det der gamle lov. Ja.